Hvordan og hvorfor Maria Corina vandt Nobels fredspris. Venner, forbipasserende og borgere i København. I dag samles vi ikke kun for at fejre en pris, men for at ære en stemme. Nobels fredspris 2025 er blevet tildelt Maria Corina Machado, en venezuelansk leder, der har risikeret alt for én simpel drøm: demokrati, fred og frihed for sit folk. Hvorfor vandt hun? Fordi hun i årtier har stået op imod diktatur, imod tavshed, imod frygt. Hun har båret råbet fra 30 millioner venezuelanere, der ønsker at leve i fred, som ønsker at indånde frihed. Hun er blevet forfulgt, bragt til tavshed, tvunget til at gå under jorden, men hun har aldrig overgivet sig. Og det mod er, hvad Nobelkomiteen anerkender. Hendes utrættelige arbejde med at fremme demokratiske rettigheder og hendes kamp for en retfærdig og fredelig overgang fra diktatur til demokrati. Denne Nobelpris er ikke kun hendes. Den tilhører enhver venezuelansk mor, der drømmer om en sikker fremtid for sine børn. Den tilhører de unge, der marcherer i gaderne og kræver at blive hørt. Den tilhører diasporaen, venezuelanere i udlandet, spredt over hele verden, der bærer Venezuela i deres hjerter. Den tilhører alle, der tror på, at fred uden frihed er ufuldstændig, og frihed uden fred er skrøbelig. Her i København, når vi samles, lad os huske: Nobelprisen er mere end en medalje. Den er en megafon. Den forstærker Venezuelas råb til verden. Den fortæller os, at selv i mørket kan demokratiets flamme brænde klart. Og den minder os om, at én nations kamp er hele menneskehedens kamp. Så lad os i dag hæve vores stemmer. Lad os sige klart: Venezuela fortjener fred. Venezuela fortjener frihed. Og takket være Maria Corina Machado lytter verden med. El Nobel es nuestro grito de paz y libertad.